Ja, hej, det er så i dag vil jo her drikke de her 2 hummerbrus, hvis han kan. For Haribo. Ikke Haribo, Harbo. Harbo. Så Men den første her. vi kommer tilbage, når vi lige har hældt det op. Simon, han er i gang med at hælde det op. Det var så den ene, og det er ret meget i den der dunk. Så nu tager vi den anden. Den bruser dejligt. Det var, nej, Simon, nej. Nej, lad være med. Ryk lige kameraet lidt. Simon, ej, ned i midten, Simon. Hæld det ned i. Emma skjuler sig langt derovre. Det bruges ud over. Sådan. Kræften mig ned med lortet. Ej, styr dig lige, Simon. Sådan der. Sådan godt og vel fyldt op. Og inden M han bæller. Hvad skal du have sådan en af i munden? Og inden M han bæller, så skal han have en guldkaramel i munden, og han må ikke tygge den. Vi skal se den helt, når den kommer ud. Se. Så. Okay, og så værsgo og drik. Drik det. Lad være at få ham til at grine, Simon. Kom nu, drik videre. Og der er ikke tid på, vi har ikke tid på. Det synes vi ikke er okay. Og sodavand er iskold. Der er masser af brus i, siger han. Og så Simon er ved at flække. Kom så, prøv at se, hvor meget du kan drikke nu. Bare drik. Har du karamel? Karamellen har han stadig. Og så er Simon, han er ved at dø af grin, Simon. Man drikker. Gå i halsen. I ved jo godt, at Simon, ikke også, inden de her 2 sodavand, ikke også, de kom på bordet, så var de faktisk blevet rystet af Simon. Woo! Ryste. Og så rystede jeg den anden. Shake, MMS. Og så, ja, så Jonas er stadig i gang med at drikke. Han er ikke så god til at drikke det. Kom nu, drik. Drik det bare alligevel. Du skal bare, okay, se om du kan bunde det sidste. Hvis jeg må tage den ud. Nej. Kom så. Bold. Ja, kom så hjem. Vi ved, du kan. Kom nu. Det er sygt, det der. Det er sygt, dem. Hvad er du ved at brække dig? Prøv at smile lidt i kameraet. Det kan jeg lige få. Tørstig. Okay, drik det resten, og så skal vi se din karamel bagefter. Der er mere endnu. Der er mere endnu, Abby. Han er helt færdig. Han har fundet den der hele liter. En hel liter. Himmelbro til øjet. Nå. Men det var så alt for den her gang, så. Men vi ses. Vi er sikkert igen. 100. Ja, hej. Så vil han få sådan en gave her mere. Ja, en lille gave fra mig og Simon, fordi han klarede det så godt. Ja, jeg får en gave. Nej, ikke en til. Jo, en guldkaramel, fordi du... Det er din gave. Så giv mig den. Så bak den op. Dit fjørelse, Simon. Den er hård. Der var pig i den. Der er faktisk også ved, at den har været i fryseren, bare lige så I ved det.
Og hvis man var rigtig led, så gav man ham en halvanden sodavand og bad ham bælten. Nej, skal du have noget drik? Kan jeg ikke himmelbrus? Det Skal du have en himmelbrus igen? Det er irriterende meget brugt. Energidrik, det kan jeg godt. Energidrik, kan du godt en monster? En bøn? Altså, det smager godt af. Man kan guldkaramel. Det smager ikke af guldkaramel, den smager Toms guldkaramel. Nå, ja, vi ses for den her gang. Simon.